Jeg ved godt, hvad I alle sammen sidder og tænker derude nu. Der er kun gået 2 dage siden sidste konge af Premier League, så hvorfor kommer der allerede en ny op? Eller let's be real, der er nok ikke nogen af jer, der giver en fuck for det. Anyways, så, altså, måske er der bare nogen af jer, der sidder og tænker, yes, let's go, mindre ventetid, så ja, vi er tilbage igen i dag i konge af Premier League, kun 2 dage efter seneste episode blev uploadet. Normalt er det jo 3 dage per køre, det er fordi, jeg skulle have lagt min nye serie ud i dag. Men den er lige en lille smule forsinket, så den kommer først ud i morgen i stedet for, men det kan I se frem til folk, der er efterspørgende Ultimate Team Content. Bare vent og se, det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Men for nu, så nøjes vi altså med noget Corner Premier League. Det er lige en lille hurtig. Det er egentlig bare fordi, det gav mening at lægge det her ud i stedet for. Så ja, som I kan se på skærmen her, så er vi altså inde på karrieremoden igen. Og jeg elsker Corner Premier League. Jeg elsker at optage det, I elsker at se det. Det er perfekt. Vi kan se her, vi købte Goretzka i sidste episode. 130 mil. Måske lidt overpriced, men I don't give a shit. Så ja, som I kan se, vi har faktisk hentet 2 ud af de 3 største transfers. Vi har simpelthen også hentet Sarah for 64 mil. Det kunne vi faktisk også lige hurtigt se, hvis vi lige går hen på det. Vi skal spille en kamp senere i den her episode her. Nu, jeg kommer til at gå væk fra det, det var lidt dumt. Vi kan se her, vi skal møde Villarreal selvfølgelig i Supercup-finalen. Som jeg glæder mig helt meget til, det bliver den første sådan officielle kamp fra vores side af. Det første trofæ, vi skal spille om i den her sæson her. Så det bliver jo fantastisk. Og jeg tænker inden da, altså, der kommer en masse transfers til at ske, fordi jeg vil gerne købe nogle nye spillere. Men det kan jeg ikke, før jeg ligesom er kommet af med nogen. Så vi venter lige og ser om folk kommer med nogle bud på de forskellige spillere, vi har, så tager vi den derfra. Ja, og når man snakker om solen, Ben Chilwell, vi har simpelthen fået et bud fra City på 37,8 mil. Det er mange penge, men heller ikke nok. Altså, jeg har ikke noget imod at slippe Chilwell igen, fordi jeg godt lide det her med, at vi prøver sådan at lave vores eget rebuild, i stedet for at jeg bare sidder og spiller med alle Chelsea-spillere. Det er lidt sjovt at sådan sælge ud af nogen og prøve at hente nogle nye store stjerner ind. Det er sådan traditionelt, har jeg altid gjort det, faktisk. Så lad os prøve at se, om vi kan komme af med Chilwell, måske. Det vil jeg faktisk ikke have noget imod. Men jeg synes så alligevel lige, at 37,8 mil er lidt for lidt. Lad os nu starte med at se. Hvis de for eksempel vil give, lad os sige 50 mil. Og vi går i hvert fald ikke under, jeg vil sige 50. Lad os lige sige, det er trods alt City. Altså, de har røven fuld af penge anyways. Det ser man godt i ordet derude efter endnu en forsvarsspiller. Der kan man bare se. Selv i FIFA. Realistisk spil, må man kalde det. Vi sætter i hvert fald afsted til City. Så ser vi, hvad der sker. Endnu en spiller her. Okay. Atletico Madrid har budt 42 mil på Kovacic. Og jeg er virkelig meget i tvivl om, det er en spiller, vi skal sælge faktisk. Fordi hvis jeg går og kigger på holdet. Altså som sagt, jeg vil gerne prøve at køre med den her 4-3-3 offensiv. Hvis vi sælger, vi har allerede solgt Jorginho i sidste episode. Hvis vi sælger Kovacic, så skal vi ud og have fat i endnu en spiller, som egentlig bare vil være en reserve. Fordi vi har allerede Saul, som er sådan en reserve. Vi skal gerne have en til. Og hvis vi sælger Kovacic, så skal jeg gå ud igen. Jeg skal ud og købe en spiller, som egentlig kun kommer til at blive reserve for os. Det kan jeg ikke helt se pointen i hvert fald. Så Jeg tror, vi holder på Kovacic. Han er også bare en fin spiller lige at smide ind en gang imellem. Jeg synes egentlig ikke rigtigt, at jeg har noget behov for at sælge ham. Så jeg tror lige hurtigt, vi går ind og siger nej tak. Det er i hvert fald. Okay, nu sker der noget. Leicester har simpelthen budt på Azpilicueta 21. En halv mil, det er fandme mange penge. Altså, det tror jeg, det er sådan en, jeg godt kunne finde på at sige ja til, for eksempel. Det tror jeg faktisk, vi gør. Okay. Everton er simpelthen interesseret i at købe Mason Mount for 64 mil. Altså, Det kommer sgu ikke til at ske. Altså, ellers tak. Og så hurtigt gik det. Jeg kan simpelthen annoncere officielt, at klublegenden Azpilicueta, tak for den her gang, er solgt til Leicester City 21,5 mil, hvilket siger, vi har fået 18 millioner i banken, hvilket er super lækkert, fordi, altså igen, jeg kigger på truppen, og det er sådan lidt, det handler lidt om sådan, hvor skal forstærkningerne komme fra, hvad skal vi have ind? Altså for eksempel en spiller, som siger, jeg egentlig stadigvæk rigtig, rigtig gerne vil af med, fordi vi kan begynde at køre noget Werner og Hazard ud på kanterne, vi har også Pulisic, Harvard kan spille ud for den sags skyld, hvis det endelig er, men også bare det her med, at så, altså vi har Mount, til den offensive midt også, så det er sådan, mange af de her spillere, vi har siddet herude, det, altså på reserverne, det er jo bare unge spillere, der ikke rigtig kommer nogen vejen anyways, så jeg tænker sådan, nu er det der, vi skal begynde at kigge på, specielt hvis vi skal lade os have med Chilwell også, vi skal begynde at kigge på, jamen, måske en højre bak i hvert fald, sammen med Reece James, måske en venstre bak, afhængig af, hvad der sker med Chilwell osv., så der er lidt at se til nu, men jeg er sikker på, at vi nok skal finde ud af det i hvert fald. Man kan dog sige, inden vi kommer så langt, jamen så skal vi faktisk ind og spille vores allerførste kamp i den her episode her. Vores allerførste sådan seriøse kamp. Kamp af betydning er et ord, jeg vil bruge imod Villarreal Supercup-finalen. Lad os få sat vores holdopstilling. Og den holdopstilling, den ser altså således ud her med. Men de på kassen, vi har Reece James, AC, Rüdiger, Chilwell nede i forsvaret med Kante. Og Goretzka der får sin debut her på midtbanen med Havertz på den offensive. Og så kører vi altså en fronttrio, der hedder Werner, Lukaku og Hazard. Det er ret vildt at skulle sige, men ja, Hazard får altså også, han har spillet for os. Men det her,
eller nu er jeg faktisk tvivl, er det hans sådan debut, altså sådan fuld debut, hvor han starter inden, fordi jeg mindes, at de to kampe, vi har brugt ham i, der har det kun været, altså der har han været som indskifter, så jeg nu får han lov til at starte, for at se, hvad han kan her mod Villarreal. Jeg spiller stadigvæk på legendarisk, men husk på, jeg skal nok, altså hvis det begynder at blive alt for nemt rimelig hurtigt, så sætter han selvfølgelig op på ultimativ. Jeg er stadigvæk lidt usikker på det, fordi jeg synes egentlig, at jeg fik god nok modstand i de andre gange, for eksempel at spille mod Bayern og så videre på legendarisk. Så vi giver det lige skud til, men selvfølgelig som sagt bare roligt, hvis det er, at det bliver ved med at være alt for nemt, jamen, så sætter han jo bare op. Intet problem der. Så har vi kørt Lukaku, ja tak, han skal da bare have den i dybden, og han sætter Pau Torres her, lidt for let måske. Afslutningen, den kommer der, og Lukaku gør det til 1-0, ja tak. Sindssyg pace af den mand, jeg forstår ikke, hvordan det kan så gøre. Altså, manden føles meget hurtigere end han. Faktisk sådan, ja, jeg tror det er også, det har vel noget at gøre med, at det er hans acceleration, der er lav, men hans sprint speed er jo egentlig rimelig høj, det ser vi også der. Det er nærmest lige før, jeg kommer for tæt på keeperen. Jeg skulle måske lagt den på tværs, tænker jeg lige et sekund, men det er jo Lukaku, selvfølgelig sparker han der bare den der ind. Virkelig, virkelig fantastisk afslutning faktisk, og 1-0 til os. Godt kom op det der, Rüdiger. Havertz chipper den lige bagom, ja, det var ikke helt det, der var meningen, men altså det fungerede da. Lukaku til venstre ben. Oh, det er heldigt. Det er så heldigt, det der. Den falder lige fra fødderne af Timo Werner, men det er deres mål, men det skal op med en fantastisk redning. Kunne måske godt have fået en lille smule mere fart på alligevel. Han sparker sådan lidt ned i jorden, kan vi se, men virkelig godt taget alligevel. Godt spil det her, og jeg skulle, jo, ved du hvad, okay, den kommer her i stedet for. Lukaku med afslutningen sidder alt for lige på den der, alt for lige på. Og vi får den dog lidt med her igen, lidt heldigt. Lukaku igen. Afslutningen ud fra igen. Igen er alt for lige på. Kom først på den der, please. Og det er godt, det er godt det her. Oh, igen sidder den altså lige på. Nu er det deres tur til at have en stor chance. Bare, ja, den sidder heldigvis ikke, hvor den skal sidde den der. Men de kan sådan rimelig stille og roligt puffe den ud til Jørgens Bak. Lækkert det der Kanté. Og så har vi kørt Timo Werner, han kan da bare have den. Hvorfor tog det så lang tid, før den kom ud til ham? Vi fortsætter. Timo Werner, prøv lige. What my guy, fucking hurtigt jo. Ligger den der ind? Og der skal der bare være basse. Det er sygt, vi ikke får sidste fod på den der. Et minut tillægstid. Moreno. Han må ikke få lov til at lægge den af. Han må ikke få lov til at lægge den af der. Reece James skal ud. Og dæk op. Dommer. Der er spillet sådan 3 minutter, dommer. Der er spillet sådan 3 minutter af tillægstiden. No way. Altså, kan vi fløjte af? Altså, jeg er godt klar over det her med, at man selvfølgelig ikke bare fløjter af, når de er oppe ved feltet. Men der er spillet 4 minutter. Altså, det er fucking åndssvagt, at de ikke bare fløjter af. Altså, altså det giver ingen mening, men whatever. Altså, hvis de har scoret det, så havde jeg godt nok været utilfreds. Det gjorde de heldigvis ikke. Vi er stadigvæk foran her 1-0 ved halvlejen, og det er fuldt fortjent. Altså, vi har haft sådan en enkelt chance. Vi burde have gjort det til mere end 1-0. Det er så, hvad det er. Men i hvert fald, vi er foran, og jeg synes heller ikke, det er nødvendigt at lave nogle udskiftninger faktisk, fordi det kører egentlig, som det skal. Så, 1 minut lagt til. I anden halvleg, der har ikke sket en skid indtil videre i anden halvleg, og det sker der heller ikke. Vi vinder simpelthen 1-0. Det var den mest mærkelige anden halvleg nogensinde. Jeg der sidder, når jeg sidder og klipper det her sammen, det kommer til at se åndssvagt ud, fordi jeg har legit lige sagt, at vi skal ud i anden halvleg. Det næste, I ser, det er, at kampen er slut. Pretty much anden halvleg. Det eneste, der skete, det var, at Villarreal spillede bolden rundt på midtbanen. Jeg fik fat i bolden, jeg kørte kontra, og jeg formåede ikke at finde sådan den sidste sådan store afløb. Hvad fanden sker der her? Hvorfor er der bare... okay, tak. Altså, legit, jeg havde sådan 5-6 chancer i anden halvleg, hvor jeg er så tæt på lige at få den for det allersidste med, og så finder den bare ikke lige den sidste mand eller sådan noget der. Oj, trofæløft, Kanté. Af alle spillere, så er det Kanté. Kaptajnen, selvfølgelig ham selv. Det der, det er altså bare et noget, der bringer et smil frem på læben der, når man ser Kanté løfte et trofæ som kaptajn. Men ja, basically anden halvleg, det var bare mig, der konstant havde kontramuligheder. Og sådan altid lige den sidste aflevering, sådan der lige fejlede, ikke lige fandt den rigtige mand eller sådan noget der. Det var faktisk ret vildt. Så ja, der skete legit ingenting i anden halvleg. Hvilket er fint nok, fordi vi vandt. Ja, vi var foran 1-0, så vi ville reelt prøve ikke på en skid. Altså man skulle tro, det dem, der var foran, men nej. Vi vinder altså Supercuppen her, vores første trofæ i den her sæson her. Fantastiske billeder
allerede 4 episoder inden, og vi har allerede vundet trofæ. Altså, det kan også bare et eller andet. Så ja, det var også derfor, jeg lavede ikke nogen udskiftninger i anden halvleg, fordi jeg tænkte, jeg venter til, der sådan kommer et eller andet highlight. Eller måske, hvis vi reelt udligner eller sådan noget, eller vi scorer, så kunne de jo have en indflydelse på, hvilke, man kan sige sådan, hvilke udskiftninger, jeg vil lave. Det kom der ingenting af. Så ja, vi vinder 1-0. Lukaku blev matchvinder, det kan også noget. Hvem er det, der lagde op til hans mål egentlig? Var det? Nu er jeg faktisk i tvivl om, hvem det var. Skal vi lige se en gang, om vi kan finde ham. For jeg tror faktisk, det var Havertz. Det var Havertz. Let's go. Havertz med assist. Og Lukaku med basen. Det kan altså også noget. 1-0 til os. Første trofæ. Let's go. Oh. Okay. Tjek lige det her. Enighed om salg af Ben Chilwell til City. For 51,2 mil. Jeg tror da bare lige, vi siger ja, tjek. 51 mil. Ben Chilwell. I'll take it. Han har kun, godt nok kun været i klubben i en sæson. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Men så kan vi da gå ud og se, om vi kan finde noget andet interessant på den venstre bak plads. Og vi faktisk vil se, at vi har fået et nyt tilbud om leje af Malangsar 2 år til FC Nantes. Sure, why not? Så jeg kan faktisk lige tænke på en ting, og det er lidt irriterende. Fordi vi skal ud og have fat på en ny højre bak. Det skal vi. Fordi det kan ikke være Rich James, der skal spille alle vores kamp, og så uden at vi har faktisk nogen som helst anden højre bak, vi kan smide ind. Og det er sådan, jeg er kommet på en rigtig, rigtig fed idé. Problemet er bare, at vi har lige solgt. Altså han spiller for den klub, vi lige har formentlig solgt Ben Chilwell til. Jeg skulle have været inde og spørge om et låne, eller ikke et låne, om et bytte. For jeg kom til at tænke, Kyle Walker. Altså, jeg skulle da. Det, jeg synes, den er mega oplagt. Så vi prøver lige at begynde at se her, om vi kan købe ham. Lad os afgive et købstilbud. Okay, tilbud, transferbeløb. Lad os sige, hans værdi er 33 mil, og han er 31 år gammel. Så lad os måske starte med, jeg håber bare ikke, at de føler, at det er et skambud, det her. Jeg håber virkelig ikke, de føler, at de sidder med den følelse, men nu prøver vi lige hurtigt. Lad os prøve at sige 30 mil til at starte med. Please, ikke bare rejse dig op og skrid herfra, Pep. Please. Måske jeg kunne faktisk, der har vel stået et eller andet først. Der har vel stået et eller andet først, hvad de ville have. Hvad de forventede, vi skulle byde. De er simpelthen med. Mason Mount i by. Are you dumb? Are you dumb? Hvad tror du selv? Nej tak. Okay, så i stedet for. Lad os sige 40 mil. Der er no way for Mason Mount. Altså, hvad tror du det her det er? 40 mil siger vi i stedet for. Kom så. Kom så. Please. Uff. 45 mil. For Kyle Walker. Det er mange penge. Sidste chance. Lad os simpelthen presse den bare lidt ned. Ja tak! De er nødt til enighed, var det vigtigt? Jeg var så tæt på bare at gå med det der, men nej, prøv at se. Fucking god off. Jeg ved ikke engang, hvad ordet er, og det er faktisk irriterende. Negotiations. Forhandlingsmesteren. Let's go easy. Altså, Abramovic, du ringer bare. I got you. Lad os komme ind og få forhandlet et kontrakttilbud til ham. Han møder altså op her inde på vores meget fine kontor. Er det vores kontor? Nej, det er simpelthen en restaurant. Okay. Men mindre er vores kontor bare sådan mega high-tech restaurant og det hele. Det tror jeg dog ikke. Lad os se. Kyle Walker kommer ind her med agenten. Og de vil gerne. Okay, de vil simpelthen. Wow, de starter allerede med at tilbyde sådan, hvad han skal være. Altså jeg tænker mig at sige nøglespiller, men vigtig spiller er fint, så er der lavere forventninger. Intet problem. Okay. Lad os se. Kontraktlængde. Altså jeg tænkte sådan 3 år. Jeg tænkte 3 år. Lad os se, hvad de siger til det. Måske de gerne vil have 4, det ved jeg heller ikke helt. Det er også bare meget. Okay, perfekt. Fordi han er trods alt 31 år, 4 år, og sådan lige voldsomt nok. Så lad os se. Ignorer frikøbsklausul. Ingen grund til, at vi snakker om det. Og vi skal simpelthen. Okay, han får nu 145.000. De kommer ikke selv med et udspil. Så altså lad os. Jeg tænker, at vi siger, det var overhovedet ikke der. Jeg var hen i den helt forkerte brik. Ups. Okay, lad os se. Jeg tænker, vi siger 150.000 og en transferbonus. Jeg ved, jeg har ikke rigtig sådan forstand på noget af det her. Så lad os måske sige 170, og så ignorere transferbonus. Jeg har ikke rigtig forstand på, hvordan man skal gøre alt det her, men
Lad os se. Jeg kan godt lide, når de selv siger, hvad de forventer at få. Det er et rimeligt bud. Thank fucking god. Jeg sad og var virkelig, virkelig nervøs, fordi det plejer altid at være helt andet. Vi skal have en transferbonus på 10 mil, så jeg kan købe et års forbrug af is, eller sådan noget bullshit. Altså, hold nu kæft. Bare tag din løn. Og det gør han. Kyle Walker-Peters. Det var ikke Kyle Walker-Peters. Det var, fordi jeg sad og så Southampton i går, der snakkede hele tiden om ham. My bad. Kyle Walker er her med en del af klubben. Hvor er det vigtigt. Let's fucking go. Lad os se, hvor du tager et kig. Det der, det kan noget. Det bliver vanvittigt. Vi har lige solgt dem. Vores venstreback. Vi køber dem altså. Vi køber altså deres højreback i stedet for. Det er lige sådan en switcheroo, vi laver. Og ja, det er nice. Det er perfekt. Så har vi ligesom styr på den position. Nu ser vi lige, hvad der sker med Chilwell. Måske vi henter en ny venstreback ind der, hvis han bliver solgt selvfølgelig. Og det kommer også til at tænke på. Fordi prøv at se, hvordan den gik op, vores mål. Den der sådan, det her, ja, det der. 85 er vi oppe på nu. Og det er fordi, skulle kontakt med en spiller fra samme land som klubben. Der kom ind til ham, det var en ting. Og det har vi lige gjort. Vi har købt Kyle Walker. Så den er udført. Let's fucking go. Rigtig, rigtig, rigtig fantastisk. Og der var faktisk lige en hurtig sidste ting, jeg ville tage et kig på. Det var egentlig mest af alt det her med sådan positionerne. Fordi vi kan se, kan tage lidt ud af positionen, han spiller den her. Så vi rykker ham lige lidt ned. Hvis vi kan rykke ham nok ned. Kan ikke komme nok ned? Wait, really? Hvad, man er helt ned? Hvordan er det ikke? Hvordan er det ikke CDM og spille? Okay, det giver ikke nogen mening. Nå, det kan vi så ikke gøre noget ved. Det er ærgerligt. Timo Werner til gengæld. Afhængig af, hvad lige sker med ham. Jeg tænker, vi skal prøve at kigge på sådan det her med udviklingsplan. Det er ikke noget, jeg skal sidde og bruge alt muligt tid på. Jeg vil bare lige nævne for jer, at det er noget, jeg kigger på. Så I hvert fald ikke er i tvivl om, at det er det, jeg kommer til at gøre. For jeg har set nogen, der har skrevet kommentarer med det. Og skuddet til jer, det sætter jeg virkelig stor pris på. Nu er jeg faktisk i tvivl om, hvor fanden jeg overhovedet gør det hen. Det må være her. Ind i trup. For eksempel, vi kan gå ind og kigge på. Lad os tage sådan en spiller som for eksempel Reece James, som jo egentlig er højre wingback. Altså, der kunne man jo lave den her udviklingsplan for at gøre ham til en højre back i stedet for. Hvis vi nu bare lige går ind på positionen her engang. Højre back, laver ham om til det. Står der ikke noget med, der står, hvor lang tid det tager? 11 uger vil det tage, står der deroppe øverst på skærmen. Okay, det er ikke så slemt. Det er ja, lige under 3 måneder. Det kan vi sagtens leve med. Fordi så altså, med tiden kommer det selvfølgelig sjovt nok bare til at blive lidt bedre. Og det er også noget, jeg tænker, vi kunne gøre med for eksempel spillere som Timo Werner. Hvis vi kommer til at bruge ham på venstre kanten eller på højre kanten for den sags skyld. Jamen, altså, så lad os da hellere få lavet ham om. Men altså, det tager jeg sådan, som tiden skriver frem. Det er ikke noget, jeg har så travlt med i hvert fald lige indtil videre. Men jeg vil bare lige nævne, at det er noget, jeg kigger på i hvert fald til jer, der i hvert fald går op i det og skriver kommentarer med det. Der var lige faktisk en, vi kunne gøre det med hurtigt. Nu er jeg lige kommet i tanke om det. Vi kan lige hurtigt gøre Kanté til en center midt i stedet for. En center midt i stedet for central defensiv midt. Det var da faktisk en god idé, hvis vi lige hurtigt gør det. Udviklingsplan, position og central midtbanespiller. Hvad står der? 374 uger? Hvor laver man på en CDM til CM? Det ved jeg ikke. Det synes jeg lige voldsomt nok måske. Nå, okay, en anden ting vi så til gengæld kan lave. Og kan vide hvor det er henne. Er det herinde, redigerer spillere? Er det bare, hvad fanden er det for noget? Det er så du kan ændre på dem. Altså jeg vil egentlig bare ændre på deres trøjenummer. Det er faktisk herinde du kan gøre det. Okay, det var mest alt, fordi nu har vi lige hentet Eden Hazard ind. Altså jeg tænker da selvfølgelig, at my man, han skal da lige ned og have nummer 10. Så ved jeg godt, at vi overtager den fra Christian Pulisic. Så får sådan nummer 12 i stedet for. Det er også fint, den får han der bare, hvis det er, jeg er sådan set lidt ligeglad. Selvfølgelig skal Hazard have nummer 10. Det er jo fantastisk. Og som vi kan se, så står vi altså nu over for den første Premier League kamp i den her sæson her. Men det bliver først i næste episode, at jeg tager den. Og jeg ved godt, det er lidt nederen. Jeg beklager. Grund til at gøre det er egentlig, fordi som sagt, den her video sådan, altså, ja, det var ikke meningen. Ja, det var meningen, at jeg skulle have en helt anden video klar. Så den her video bliver sådan, og jeg faktisk er færdig med at optage nu. Sådan klokken 3, hvor videoen skulle have været op, så den kommer lidt sent op, det beklager jeg. Det er derfor, jeg tænker, lad os hellere få den stoppet nu, og så også fordi vi selvfølgelig har fokus på så mange andre ting med transfers og så videre, så altså, det skal jeg heller ikke bruge. Det har jeg brugt så lang tid på, jeg skal heller ikke sidde og spille en hel kamp til, eller sådan noget der. Så ja, det håber jeg, I forstår selvfølgelig. Jeg beklager virkelig meget, men vi er jo inde i en god steam med Conor Premier League lige for tiden, og det kommer ikke til at stoppe. Jeg kommer til at uploade det her fast hver tredje dag, trust me. Så ja, andet altså ikke at sige end selvfølgelig som altid tusind mange gange tak, fordi at I så med sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.